Okay, hvad så alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag så er jeg lige sammen med... I dag så er jeg sammen med Nora, han står lige derhenne. Nora Ståhl, gå ind og subscribe til ham. Link i beskrivelsen til hans YouTube-kanal. Mm-hmm. Vi står på løbehjul sammen og har lige været nede på en skole, der står på løbehjul. Filstervejen. Ja, Filstervejen. Og det har bare været sygt fedt, sådan. Nu er vi bare hjemme hos ham. Chiller, du ved. Jeg æder popcorn. Og han... Jeg popcorn. Jeg æder fucking alle sammen. Og, han... og jeg pakker lige en ny powerbank op. Har du fået det, din far? Nej. Men måske har jeg. Jeg kan fandme godt have den. Ja? Det er fucking awesome. Jeg håber, at jeg kan få fordi det er gode, tror jeg. Og ellers så laver vi ikke så meget. Jeg faldt sgu lige dernede. Så. Det er her. Sådan der ud. Så. Men altså, vi sidder bare og... Chiller. Hører noget musik. Organic trip. Altså, det er ikke så meget. Computer, du ved. Popcorn. Skal snart have pizza. Måske må vi købe noget fra Nicola. Ja, så. Det er egentlig okay. Men jeg tænker, at vi finder ud af, hvad vi laver, og så filmer vi måske lidt senere. Ja, det gør vi. Gør vi det? Mhm. Okay. Så vi ses lidt senere. Hej. What? Åh, oh, shit. Det er det bedre? Ja. Perfekt. Okay. Så vi skal på vej hen til tanken, for vi skal lige have cola til vores pizza, selvfølgelig. Det er jo pizza. Man kan ikke spise pizza uden... Shit, mand. What? Ja, yeah, okay, Mountain Dew. Men hans forældre skal have cola. Så jeg vlogger lige lidt på vejen derhen. Og så husk, kom til Guldtuben. Og lad være med at stemme på mig, fordi jeg er ikke engang nomineret til Guldtuben, så... Og så må I bare like, subscribe, husk at subscribe. Jeg skal lige kigge mig for, fordi vi kører på løb lige nu. På vej ned til tanken, så... Hvad? Åh, shit, hvad? Hvad er der? Har du stoppet video? Hvad? Har du stoppet video? Nej, jeg har ikke stoppet video. Men... Jeg kører. Når vi sådan kommer ned på enden af vejen, så tror jeg ikke... Så... Nej, så vlogger jeg først, når det er, vi er kommet ind i tanken. Ja. Så vlogger... Jeg tror bare... Vent lige. Nå, jeg tror bare, at jeg siger bare lige, at vi ses igen, når vi er inde på tanken. Nej, jeg tror ikke, vi må. Okay, så altså, vi er lige kommet ind. Vi skal finde en Mountain Dew. Der, kan du også tage en gul til mig? Den her. Ja. Og så putte dem... Og så skal vi overbetale, men vi skal først lige have en af de der liter til din mor. Ja, de store til din mor, sagde hun. Og din far. Okay, så... Vi skal lige betale, så jeg vlogger lige, når vi kommer ud igen. Så er vi ude igen. Og ja, nu har vi købt Mountain Dew. Cola. Vi skal hjem og pizza. Det hele det går forrygende. Det gør, vi laver en Q&A senere. Hvem ved? Hvem ved faktisk? Så det kan faktisk godt være, at vi lige skriver ud til på Insta og Snap. Og husk at følge ham her på Snap. Ja. Yeah. Og mig. Iskold Tobi. Nora Ståhl. Og på Instagram, Nora Ståhl. Og FC Bros YT. FT underscore bros underscore YT. Det var meget kompliceret. Nu bare gerne over. Ja, og der er 10 sekunder, så vi siger... Der kom til Frans. Ses til, når vi kommer af hjem. Hej! Vendi. Okay, så vi er lige kommet hjem. Mountain Dew. Ser Claudius Mattesi herovre. Pizza. Så, men tak fordi I sidder med. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej!